Kom med mig til Brøndby mod Midtjylland. Første sikkerhed lige med på. Så gik jeg lige en tur med min hund. Drej til venstre 150 meter og fortsæt med at følge vejen Christiansmindeparken. Det tog 2,5 timer. Denne kamp til det sushi-restaurant. Nu er vi kommet på Brøndby Stadion. 1,5 time til kampstart. Midtjylland vinder 3-1 over Brøndby. Nu har vi 2 timer igen. Tak fordi I så med.